Goddag YouTube. Ja, der er gået noget tid. Ja. Nå, men I undrer jer sikkert over. Hey, det hører du ikke Ratchet & Clank. Nej, det er det ikke. Fordi så det er fordi jeg vil fortælle jer noget. Jeg vil fortælle jer lidt om mig, men jeg har opdaget, at jeg fortæller for meget om mig i mine videoer, så ja, der er stadig en masse videoer, jeg ikke har uploadet endnu, fordi jeg er lidt travlt, men det skal nok gå. Ja, den plakat jeg har haft siden jeg var helt lille. Nå, men i hvert fald så er det her en video, hvor jeg vil fortælle nogenlunde om mine fremtidige planer og om de 4 YouTube-brugere, som jeg bedst kan lide. 2 af dem har inspireret mig, næsten blevet mine idoler, hvis det ikke er mine idoler. Først og fremmest vil jeg fortælle om Kaptajn Nintendo. Jeg ved ikke så meget, jeg ved bare, at han anmelder spil, og han er god til at anmelde. Han har anmeldt Kane Lynch. Han har anmeldt Epic Mickey. Han har anmeldt meget, også retro ting som Mario 3. Super Mario 3 altså. Og så er der... Ja, hvad er der ellers? Nå ja. Så er der ham Lasse med hatten. Han er sådan... okay. Men... ja. Det er mig, der laver videoer her, mor. Ja, det var. Ja. Altså, Lasse med hatten er en fed fyr, så. Kameraet vil løbe til for strøm. Nå, den kan nok lige holde til det. Men Lasse med hatten er en fed fyr. Jeg kan især godt lide hans Gundam style parodier. Og hans bror er også fed. Men i hvert fald er der mine 2 yndlings YouTube-brugere. Crashfan 97879. Ja, jeg tror jeg sagde det rigtigt. Og hans ven Oliver, som jeg ikke lige kan huske YouTube-navnet på. Men i hvert fald, de er mine idoler. De er fantastiske. Og der er Oliver Good. Du skrev på min YouTube-video for nylig. Nå ja, tak for at oplyse med de der 15 minutter. Men det var en stor ære for mig, at du skrev. For ja, du og Crash er mine store idoler. I er sjoveste, og I er sammen, men I er også sjove hver for sig. Men der har jeg vel oplevet. Men i hvert fald, Crash Fan og din ven Oliver, I er bedste. I er mine idoler. Nå. Jeg vil have lavet den længere, men kameraet vil løbe så for strøm, så